Hej Emmy, Liland her. I ved nok alle sammen godt, at vi på det seneste har haft et dumbphone-projekt, hvor vi alle sammen skulle gå rundt med en Nokia. Og sådan en Nokia her er faktisk også virkelig godt for dig. Eller er den? Spørg dig selv det her spørgsmål. Hvor lang tid bruger du cirka på din telefon om dagen? Ja, dit svar vil nok være noget imellem 1 sekund og 24 timer. Men det gennemsnitlige mængde tid, et menneske normalt bruger på deres telefon, er omkring 3 timer. Så lad os nu sige, at du bruger 3 timer om dagen på din telefon. Ja, det vil svare til, at du bruger 13 år af dit fulde liv på din telefon i alt. Men den første Nokia-telefon kom ud i 1997, mens den første iPhone kom ud i 2007. Og der er 13 års afstand imellem det. Da vi fik de her Nokia-telefoner, så fik vi primært at vide, at det ville være rimelig positivt, og vi alle sammen ville kunne være mere sociale og elske det meget mere. Og vi fik også muligheden for at købe vores egen, hvis det var noget, vi syntes om. Men da jeg snakkede med jer efter projektet, så lød I til at have en lidt anderledes holdning. Jamen hej Gideon. Skal lige have brillerne af? Ja. Halløj. Hej Josef. Hej Liland. Velkommen. Smukt. Hej Mathias. Hej. Daniel her, ja. Så du har lige haft dumbphone, har du ikke? Jo. Ja. Hvordan var det egentlig? Jamen dumbphone er jo altså et fedt eksperiment. Det er jo... Det udelukker, at du kan gå på sociale medier og sidde på YouTube og Snapchat og alle de der ting. Så det tvinger dig jo lidt til at være social på en anden måde. Det kunne være ved at spille fodbold eller spille et spil. Og det synes jeg egentlig har været fedt. Ja. Okay. Da du ikke havde dumbphone, hvad plejer du så at bruge din telefon til der? Jamen altså lige før dumbphone, der sad vi meget på vores telefoner inde på vores værelse, kan jeg huske. Altså der var en, der sad på TikTok. En, der hørte musik, og jeg hørte også selv nogle gange musik. Og så nogle gange så sad man på Snapchat og skrev, eller så sad man... Jeg lavede noget helt tredje, altså man kan tydeligt mærke, at efter dumbphone, så snakker man meget mere på værelset. Altså vi har virkelig fået nogle dybe samtaler på vores værelse. Okay, fedt. Ja, synes du det er bedre at have din smartphone eller din Nokia? Altså praktisk er det nemmest at have smartphone. Der kan du hurtigt skrive en besked og komme i kontakt med folk. Men socialt er det helt klart bedre at have den her. Yeah. Og nu har jeg talt meget godt om den her, men det er fordi, jeg synes faktisk, at det har gjort en positiv forskel, i hvert fald på det sociale. Man er mere tilstedeværende, man er mere nærværende i samtalerne. Fedt. Ja. Altså nu hvor vi så skal af med de her dumbphones og have vores smartphones igen, tror du så, at du kommer til at ændre noget? Altså jeg drøftede lige med en af mine venner, om vi skulle købe den her Nokia for sjov. Altså, men nu overvejer jeg det rent faktisk, fordi jeg synes, at det gør bare, at man er mere nærværende, men mere social. Men jeg tror, det bliver en svær beslutning. Jeg er ikke sikker endnu. Okay, fedt. Hvad skal jeg give dem på? På sociale medier og sådan noget. På Instagram eller sådan et eller andet. Ja. Og så, hvor længe bruger du egentlig på det? 20 minutter for længe. 20 minutter for længe? Ja. Tror du så, synes du det er blevet anderledes nu, hvor du har fået den her Nokia her? Ja. Det er blevet værre for dig? Ja. Ja. Så... Men det er på en god måde. Mindre søvn, men mere samvær på værelset. Yeah. Men jeg synes, vi havde heldigvis et godt værelse inden, så der var også meget det inden. Men en af mine roomies, der sov over for mig, han begyndte at snakke til mig lige pludselig. Det var ret vildt. Ja, det er jo så mig, ikke? Yeah. Ja, så lidt det samme, men stadig lidt værre. Ja. Ja, okay. Jamen, altså, synes du så, det har været bedre med Nokiaen end med smartphone? Nej. Det synes du ikke? Altså, på nogle punkter, altså jeg synes, det der med, at jeg ikke har YouTube, eller jeg ikke ligger mig en søndag og ser Netflix, fordi jeg bare er død, så i stedet så bliver jeg ligesom tvunget til ikke at være død, og så kan jeg gå ud, og så har jeg fået nogle rigtig gode samtaler med folk, som jeg ikke normalt vil, og jeg har lært nogle nye mennesker at kende, og det har været fedt. Men udover det, så synes jeg, at den er super lavpraktisk, og jeg magter ikke skrive beskeder på den, og jeg kan ikke få beskeder på den, fordi at den er kommet til min MacBook, så jeg kan kun ringe på den, så det er lidt svært at kommunikere, men ja.
Ja, okay. Så du har lige haft dumbphone-projekt. Ja, det har jeg. Hvordan var det egentlig? Det var faktisk fint nok. Altså, jeg kunne da godt kede mig nogle gange. Ja. Men sådan er livet jo. Min smartphone. Ja, den du normalt har før dumbphone. Så kan jeg godt lide at sidde og se TikTok og skrive med mine venner på Snapchat. Ja. Og tjekke Insta, om der er nogle nye opslag. Ja. Bruger du lang tid på det? Jeg tror, jeg bruger 3 kvarter. 3 kvarter? Til en time. Til en time? Ja. Så får jeg cirka 8 nu. Ja. Så du får cirka 8 timer søvn nu? Ja. Har det ændret noget i din hverdag, at du har fået en time mere søvn? Jeg tror helt sikkert, at jeg begynder at smile meget mere. Og være meget mere... Okay, nej, det er jeg så ikke. Der er ikke noget, der er ændret. Nå, så det er bare det samme? Ja. Så når du så får din smartphone tilbage nu, så kommer du ikke til at ændre noget? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror bare, jeg kommer tilbage i den gamle livsstil. Det er lidt ligesom, hvis du... Skal bare med ødelægge det hele? Kan du lige sige det igen? Jeg er virkelig ked af det. Giv dig, han bare ødelægger det hele. Kan du lige sige spørgsmålet igen? Ja, så du kommer ikke til at ændre noget? Nej, det tror jeg ikke. Altså, jeg tror bare, jeg går lidt tilbage til min gamle livsstil. Men altså, sådan, det er ligesom at være alkoholiker, for jeg får sådan ret tit abstinenser. Og sådan her, imens vi har haft det Nokia, der kunne jeg jo bare lige sådan sætte min telefon til, eller Nokiaen til opladning. Og det kan jeg bare ikke, når jeg har en smartphone, for så er jeg sådan, tænk nu, hvis Motter hun skriver om et eller andet vigtigt noget. Og så skal jeg sådan gå hele vejen op på værelset for at tage min telefon for at lægge opladning. Og så, ja, så jeg tror bare, jeg lever lidt på sådan lavt strømforbrug nogle gange. Ja. Ja. Første spørgsmål. Hvad bruger du din telefon til? Nu er det jo november, så nej, okay. Altså lige nu spiller jeg jo Snake på en Nokia. Ja, men okay. Men smartphone? Din smartphone. Den bruger jeg til at svare folk, sådan sidder bare på Snapchat eller TikTok. Ja, okay. Og så, nu må du så have fået dumbphone. Er det så blevet anderledes nu? Ja, det er blevet værre. Det er blevet værre? Nu har vi fyret Nokia-radio til kl. 12 hver nat. Så altså, synes du det var bedre at have din normale telefon end smartphone? Ja. Nej, altså en Nokia'en. Din normale telefon i forhold til din smartphone? Det var jo ikke meningen, at jeg skulle sige smart. Så det er bedre at have din smartphone end Nokia'en? Ja. Det synes du? Ja. Ej, virkelig. Tror du? Okay, smukt. Men det var bare det. Tak for det. Nå, men hvad er vi så kommet frem til? Er en Nokia faktisk egentlig godt for dig? Ja, yeah. Der må jeg egentlig være ærgerlig at sige, at det er noget, du kun selv kan vurdere. And remember, that's just a theory.